Endelig kunne elektrificeringen mellem Ringsted og Næstved tages i brug. Den 12. oktober 2021 ankom den første EB til Næstved, for lige at benytte alle elektrificerede spor, inden der kunne køres ordinære eltog med passagerer. Kørslerne gik fint, og om aftenen den 14. oktober kunne det første eltog med passagerer køre fra København kl. 23.08 til Næstved. Her ankommer den til Glumsø med en halv times forsinkelse på grund af fejl ved klargøringen af stammen.
Om morgenen den 15. oktober kl. 6.56 kørte den så retur fra Næstved med trafikministeren ombord. Så er der nu siden her, så tæller vi den grønne her. Så når togføren brummer, så tager den her opad her. Ja. Og den her, den løser vi lidt der, så ikke der er lige så meget luft på her. Ja. Og hvad er det, mener jeg? Er de røde? Kigger op i den der? Ja. Hvor er det? Ja. Det er håndtaget opad. Ja, sådan et. Undskyld. Det store håndtag der. Det der? Den der. Det der. Ja, tak. Så går den der frem. Den her? Den her. Ja. Indtil den lukker. Denne her? Ja. Så tager den anden. Så står du lige finde den her. Kig på den her, der skal du ikke lægge mere end 50. Ja. Så slipper du den bare. Og bestiller roligt på op igen. Vi skal slå lidt lys igen. Det gør du bare. Nå, der. Det er din dønner. Du skal trykke på pedalen. Jeg ved. Undskyld, jeg lige. Men så holder vi stille. Og så står løften der. Og så lige løfte ved det ene gang til. Du skal løfte ved på balle 18 sekunder. Så kan man lige løfte den, når du selv lægger. Nej, der er fedt. Den slår allerede fra dig nu. Nej, fedt. Tak. Der skal noget mere lys på. Jeg blev frigivet til 120. Ja. Du kører 120. Så det vil sige, at jeg begynder at accelerere. Jeg kan godt lide det mere, ja. Så kig på den her. Så trækker den op. Den kan komme helt op i 320 km. Ja. Og så sparer musik. Godmorgen til alle passagerer. Mit navn er René Eckbach, og jeg er Danmarks transportminister. Og jeg vil gerne byde dig velkommen ombord regionaltoget fra Næstved til Københavns Hovedbanegård, Nørreport og Østerport. Frem til Københavns Hovedbanegård, der standser vi ved Ringsted, Roskilde, Høje-Taastrup og Valby. Hvis du i øvrigt, at din togrejse fra i dag bliver endnu mere klimavenlig, du sidder nemlig i det første passagertog fra Næstved til København, fremført af DSB's nye klimavenlige elektronlokomotiv. Det kører på el i stedet for diesel, og det udleder hele 87,3% mindre CO2 end forgængeren. Og samtidig så er det langt mere støjsvagt, så det er en forbedring for naboerne, der bor langs med banen. Det er en vigtig milepæl i arbejdet for en grønnere jernbane, og det vil DSB, Banedanmark og jeg rigtig gerne markere. Og derfor så kommer vi nu rundt i toget med croissanter til alle her i det første eltog med passagerer fra Næstved. Skulle du have spørgsmål til din rejse eller til den nye klimavenlige eldrift, så er du velkommen til at tage fat på mig eller kollegerne fra Banedanmark og DSB, når vi kommer igennem toget. Jeg håber, du får en behagelig rejse. Yes. Godt. Kan vi finde nogle croissanter? K22 træder snart i kraft, og lad os lige se, hvad den kan byde os. Den store ændring er nok, at ME-lokomotiverne tages ud af drift. I K22 vil EB'erne køre mellem Helsingør og Næstved via Roskilde. Mellem Helsingør og Roskilde bliver der tog hvert kvarter med EB, og til Næstved hver halve time på hverdage. Nivåtogene på Kystbanen vil stadig køres med Øresundstog, men dog hver halve time, hvor hvert andet tog fortsætter fra lufthavnen videre til Sverige. Togene til og fra Sverige vil stadig køre hvert 20. minut og hvert 10. minut i myldretiden. Et nyt direkte tog mellem lufthavnen og Slagelse uden om København kommer til at køres med Øresundstog hver time. Den kører dog kun i hverdagen. Myldretidstogene på Kystbanen vil kobles sammen med Intercity-togene, så der i myldretiden er direkte forbindelse mellem Jylland og Helsingør.
Hvert andet intercitytog vil få endestation i Fredericia, hvor IR4 køres mellem Fredericia og København, og mellem Fredericia og Aalborg bliver det så IC4 eller IC3. Det er simpelthen fordi, at der nu er mange IR4 i overskud, og mange IC3'er og IC4 nu skal bruges til Kalundborg og Holbæk. Og til og fra Nykøbing samt Lille Syd vil nu kun køres af IC3, da de er det eneste dieseltog hos DSB, som har ERTMS. Meget mere om den nye køreplan kan læses på DSB's hjemmeside. Men i hvert fald et nyt kapitel er nu trådt i kraft med eltog til Næstved.